Hvis Danmarks Radio på et eller andet tidspunkt beslutter sig for at lave en genindspilning af Strisser på Samsø, så synes jeg ikke, at Lars Bom skal have hovedrollen igen. Jeg synes godt, det kunne være mig. For prøv at se her. Kan I ikke se det? Det er et helt nyt format. Moderne politibil. Det er stadig tåget og deprimerende, ligesom i den oprindelige serie. Fordi jeg er på Samsø lige nu. Og jeg har lånt en 2021 civil patruljevogn af Samsø Politi. Nej, det måtte jeg ikke. Men jeg har lånt en anden en. Det er fuldstændig det samme. Lad os lige se, om den kan noget. Tænk, at du som ser med lige nu, dig, ikke jeg i Tænkbjerg, men alle andre, har mere respekt for en variant end sjældne tropiske sygdomme, hvor I får sorte ben og hår begynder at gro på jeres tunge. Det er da helt vanvittigt. Befinder den her bil sig på E45, så er det som om, at danskerne lige pludselig har set deres skaber. De går i panik. De begynder at holde afstand til hinanden. De stopper med at sms'e, candy crush'e, facetime'e og begynder faktisk at opføre sig ordentligt. Så man burde. Og det er jo en god ting, hvis man er en politibetjent, der sørger for lov og orden. Men det giver lidt udfordringer, hvis man som privatperson gerne vil have sådan en her. For ser du, går du ud som helt almindelig dansk borger og investerer i den her bil, i det her spæk her, så kan du ikke besøge din ven klokken 1:30 en tirsdag nat. Hvilket i og for sig også er mærkeligt. Men hvis du havde lyst til det, så tror han jo, at begge hans børn vil slå ihjel i en trafikulykke. Det skaber unødvendigt drama og masser af skrigeri, bare fordi du gerne vil se en om natten. Det er dumt. Og hvad nu, hvis du er ekstremt afhængig af kokain og luder? Så hjælper den her bil der ikke med at få fat i tingene, vil jeg sige. Nej, fordi luderen løber meget, meget stærkt på Skelbjerggade, og den kommer kørende. Og det samme gør pusherne på Christiania. Det besværligt gør processen en lille smule. Selv hvis du vil have en kold Faxe Kondi fra en kiosk på Nørrebro, så er din bil ikke nogen sidespejl, når du kommer ud. Der er nogle minuser ved at have sådan nogle biler her. Jeg forsøgte at ringe til Københavns Vestegns Politi for at høre, om jeg måtte låne en patruljevogn eller en civilvogn. Man kan så sige, jeg fik ikke helt lov til at sige det, jeg gerne ville, før de sagde, at jeg skulle være med at ringe igen. Nej. Men jeg har lånt en anden en, og det her, det er til gengæld den helt lede motor. Altså, det er noget rigtig skidt det hele, men det er den ledelse motor variant, man kan få her på Passat. Den er en 240 hestes 2.0 TDI biturbo. Lad os bare sige, den er ikke elektronisk begrænset, fordi den ikke har brug for at være elektronisk begrænset. Jeg kan kun køre 238 den her alligevel. Så motoren løber bare til overkræfter. Det er bare sådan der. Vi starter lige at lave noget til 80. Det må man i hvert fald gerne, når man har sådan en bil her. Vi tager lige ned i Sport 1. Og så ser vi, om den har launch control. Og jeg vil sørgeligt bruge sin dag på det her. Se selv start stop, jeg kan til at hygge mig. Okay, den er ikke hurtig. Det der var i hvert fald ikke 6,3. Som folkevognen siger, at den her kan. Overhovedet ikke. Det var 20 sekunder, det der. Det er klart, at de ikke kan fange noget, mand, når det er så langsomt. Det er den lede motor, det her. What? Det danske politi råder over mere end 2.500 køretøjer. Og det dækker både motorcykler, lastbiler, busser, varevogne og det her. Hovedpolitivognen, nemlig Passaten. Og det er en af grundene til, at jeg gider være betjent. Udover min kondition. Det er deres bilpark. Politikerne har været så lede mod det danske politi, fordi ved I, hvad standardmotoren er i en standard patruljevogn? Er I parat? En 190 hestes TDI. Tænk
og skulle være tvunget til at køre rundt i det lort hele dagen. Tag for eksempel vores britiske naboer. Politiet der kører ikke rundt i det her. Nej, de har en stor skare af den nye Focus ST stationcar med 276 heste. Motoren taget direkte fra en Focus RS MK3'er. De har Lancer Evolution 9 som patruljevogne. De har BMW 330 diesel med 245 heste. Og hvad med amerikanerne? Ja, amerikanerne har 5,3 liter Chevy Tahoes, Dodge Chargers med 370 heste, Ford Interceptors med 400 heste. Tyskerne har voldsomme E-klasser og voldsomme 5-serier. Altså, hvad er det, der foregår? Det eneste tidspunkt, dansk politi har haft noget fedt, det var i 70'erne, hvor vi havde to Mustang cabrioleter til patruljering. Jeg tror, der var blevet set lidt for mange amerikanske tv-krimier i kaffepausen dengang. Men siden da har det virkelig gået voldsomt ned ad bak. Hov, vi var lige ved at glemme vores italienske naboer. Hvis man endelig skal sige noget positivt, som nok har gjort politiets hverdag lettere med Passaten, det er, at der var en årrække, hvor dansk politi testede Mercedes C-klasse. Den var bare lidt lille. De har så skrottet den igen, fordi at, det gik fint nok, hvis du skulle anholde en eller anden fuld Frederik Fetterlein op på Skovs Hovedhavn og sådan. Det er fint. Men skal du have en 220 kilos håndværker ind i bilen op i Hans Tolming, så kunne han ikke være bag i. De kunne simpelthen ikke få tykke, fulde jyder ind i bilen. Det er derfor, de måtte skrotte C-klassen. Der er der plads i hvert fald i Passaten. Det er meget godt. Lad nu være, man. Er I for politiet eller hvad, mand? Ja, det er vi lige præcis. Det har jeg også sagt til dig mange gange. Hvad er det, du har her i lommen? Det der? Ja. Det er alt muligt andet. Det skal lige sige til, den her Passat er den dyreste, du kan få. Altså, jeg tror, med det her og den her mængde udstyr, den har, så er det 750.000 kroner for en Passat, mand. Bullshit. Bullshit. 4Motion, 240 heste, det her, hvad hedder det, dynaudio-anlæg, det skal jeg kaste. Den har noget, der hedder, hvad fanden den hedder, ergo-komfort med massage i sæderne og alt sådan, den har, de kan tage alt det der, alt. Men altså, den får dig stadig til at føle dig svigtet, kærlighedsløs, barnløs. Lad os være bundærlige her. Jeg har et meget anstrengt forhold til folkevogn. Der er ikke en eneste folkevogn, jeg gad have. Ikke af nye, ikke af gamle. Ikke en. Hvis jeg skulle vælge, så skulle det nok være en Vento VR6. Men that's it. Og skal jeg fortælle jer hvorfor? Alle undersøgelser viser, at det her er danskernes yndlingsbil. Det er ikke noget, jeg siger. Det er noget, Finans.dk siger. Det er det, I køber. Og det er der, problemet er. Folkevognen er jo ikke ligesom franske biler, hvor alle kan stå og svine ejeren til, at han har købt det værste og billigste skidt, verden har at byde på. Eller koreanske masseproducerede Kia'er, som viser ens intellektuelle niveau over for hele verden. Nej, folkevognen, det er bare ligegyldigt. Der er ikke nogen aggressivitet i holdningerne til det. Det er der bare. Du kan jo ikke have en holdning til folkevogn. Det er jo ikke et elendigt produkt. Det er jo ikke et godt produkt. Den kører ikke godt. Den kører ikke dårligt. Den er ligesom leverpostej. Alle kan godt lide det, men det er ikke vores livret. Og kig ind i øjnene på en folkevogn. Er som at kigge ind i en udstoppet hjorts øjne. Blankt og koldt. Jeg går hjem. Heller ikke fordi, at sådan stemningen bliver særlig interessant, når du hører den her lyd her, vel? Nej. Der er jo ikke den der American Chase stemning, vel? Thank you.
til dem, som er blevet meget deprimeret af at se den her video her, så godt. Det var også det, der var meningen. Men hør lige her. Dansk politi har lige bestilt 490 Volvo V90'er. Godt nok D5 meget deprimerende. Men altså, de skal til at køre Volvo. Det er til hundeførerne. Så cheferne kan komme ind i bilen uden at få hofteskred. Det er rigtigt. Mondeoerne er ydt. Og nu kommer der Volvoer. Det er meget fedt. Det har de kørt med i Sverige i rigtig mange år. Jeg ved ikke lige, hvorfor ikke de har gjort det noget før. Men det er også lige meget. Det fede ved at bestille patruljevogn hos Volvo, det er, at du ikke bare får leveret en standard V90'er. Volvo har en helt afdeling specialiseret til at lave patruljevogn. Den hedder Volvo Special Car Products. Og når danskerne får deres første V90'er, så er det forstærket chassis, forstærket bremser, forstærket undervogn, så den kan køre politijagt 9 timer i døgnet, og så springer i luften. Modsætning til en Passat, kunne klare 2 timer. Det er det. Det er meget fedt. Og så er bagdørene lavet på sådan en måde, at hvis du skal anholde en 300 kg jyde, så kan de åbne endnu mere op. Altså en 90 graders vinkel. Se der. Svenskerne tænker over tingene. Det gør de sgu. Er jeg virkelig blevet så snobbet på grund af mit arbejde, at biler ikke er gode, hvis de koster under 9 millioner? Er det det? Nej, sådan er det ikke. Man kan sagtens få normale biler til normale danskere med normale indkomster, som giver lidt, som giver dig lidt, som har en lille bitte smule lyst til dig. Som at køre rundt i et mausoleum, det her. Bilen står ikke på lager. Bilen står ikke på lager. Fordi vi køber ikke sådan noget hjem her. Men altså. Der er jo fokus på budgetbiler hos Gran Turismo i øjeblikket. Ja. Du får ikke brug for sådan en her. Så den kan ikke køre særlig hurtigt.